Per Olesen har været håndbolddommer i 27 år. Mange ser det som et udskældt job at være dommer, men for ham er det en fornøjelse, hver gang han går på banen. I dag gælder det pokalkampen mellem HC Midtjylland og Danmarksmesterne for Aalborg. Vi dømmer, fordi vi synes, det er sjovt. Det her det er jo ikke en top-kamp, men det er jo en fed kamp at være en del af. Og spændende og interessant og big surprise og et hold, der er skuffet, og vi snakker også mange penge og så videre. Så bare de der almindelige, hvis man må sige sådan, ligekampe eller pokalkampe, det giver jo rigtig, rigtig stor fornøjelse. Selvom det ofte er så sjovt at dømme, har Per Olesen igennem en lang karriere lagt øre til lidt af hvert. De fleste tilråb kommer dog fra tilskuerpladserne. Spillerne kalder os jo ikke noget, fordi det ved de godt, det har en konsekvens, men ude fra tilskuerpladserne, der jeg er blevet kaldt alt. Altså det er alle skældsord har været inde over min dømning og min person, men det er jo ikke altid, man hører det, og i øvrigt så er jeg fuldstændig gold. Alligevel markerer bænken sig indimellem. Den plejer du fandme også at lave. Vi hørte undervejs en lille bemærkning til Nikolaj Jakobsen om, at den havde han selv lavet som spiller. Hvor ligger den hårfins grænse med sådan, hvornår man kan tage pis på de andre, så hvornår man nok det er nok? Jamen, det er jo et godt spørgsmål. Det er jo så lidt fornemmelse, og nogle gange så kommer man også til at pisse ved siden af og sige noget, hvor det er upassende. Men man kan godt mærke, hvornår de er lidt ekstra op, og hvornår de er knap så meget op. Så det er lidt en fingerfølelse, man har der, og nogle gange tager man fejl, men det skal ikke være for tit. Og selvom Per Olesen har dømt finaler til både EM, VM og Champions League, har parret alligevel et sidste mål sammen. Vi går efter næste Brøndby Cup-finale. Tak for kampen.